op til hjørnet og vide. Vi går derover og starter. Vi føler, det er ikke vildt. Jamen, det er bare for en min og lå børn. Lige fra sat rejer ved Julius Park og ved Ravna. De røde børn fra sat rejer ved Julius Park. Hvor er det bare med en runde, Johan? Kom så, Thor.